Vi kan snart ikke blive overrasket over noget mere. Altså, der kan jo komme så mange ting efterhånden, ikke også? Ikke? Og så, altså, ja, det her er kommet for 10 år siden, så ville folk jo synes, det var en kæmpe skandale, og det kan det da selvfølgelig stadigvæk være. Men der er jo ikke noget, der overrasker os. Vi har snart fået et klart billede af, hvordan hele den generation har været, og hvordan det hele har været. Altså, jeg vil bare håbe, at man om 10 år ikke skal opleve det samme om den generation, vi har lige nu. Fordi jeg synes jo, altså, det er ved at være for meget. Ikke? Det er jo, altså, man taler godt nok om, at det er lige børn, der leger bedst, men det her, det er altså ved at være for meget, og det piller jo fuldstændig glorien og glansen af mange af de ting, som vi så er jublet over i 90'erne, og det er jo bare trist. Men der er åbenbart nogle af dem, der har levet deres sportsliv og er færdige med deres sportskarriere, der har behov for at udgive nogle bøger, ikke også, ikke? Og det sælger altså stadigvæk i 8-14 dage, og så kan vi så se, hvor mange bøger, der bliver solgt. Men jeg synes, det er ved at være lidt trist med alle de bøger, der er. Det er ved at være for meget. Det er ligesom om, hver gang der er en, der stopper, så skal han ud og tjene lidt penge på resterne af sin karriere, og det tjener dem ikke til ære. Jeg tror ikke, Michael Rasmussen, han vinder ret meget ved det, men det kan være, at han får lidt penge til kistebunden, og hvis det er det, han gerne vil, så har han jo scoret nogle penge på også at være en af de syndere, der har været.